Det er altid en enorm udfordring at udpege blot to prisvindere blandt vores mange tusinde medarbejdere. Og den opgave, den bliver ikke lettere, når det handler om at udvælge en æresalumne. Hvert år opnår tusindvis af unge mennesker en grad fra Aarhus Universitet. Som bachelorer, kandidater eller ph.d.'er, så træder de ud i samfundet, hvor de bruger deres viden og deres faglighed til at forandre og forbedre vores verden. Og vi er stolte af dem alle sammen. Men siden 2008 har vi hvert år givet os selv den opgave at finde én person, der i helt særlig grad har skabt forandring og forbedring omkring sig. En person, der igennem sit faglige virke, sine menneskelige egenskaber, har personificeret Aarhus Universitets idealer og sat et markant aftryk på vores samfund. Det gælder for alle de 13 personer afbildet bag mig, og det gælder i meget høj grad også dette års æresalumne. Hun blev kandidat i medicin fra Syddansk Universitet i 1997, og efterfølgende kom hun her til Aarhus for at tage sin ph.d.-grad. Og helt fra starten, der viste hun, at her er en kvinde, som er parat til at gå sine helt egne veje for at gøre en markant forskel i verden. Som den første i Danmark, så fik hun skrevet ind i sin ph.d.-kontrakt, at hun havde ret til at tage orlov for at udføre humanitært arbejde og hjælpe udsatte børn i nogle af verdens fattigste lande. Den dobbelte prioritering var der ikke altid forståelse for, og vores æresalumne er af og til blevet opfordret til at vælge mellem det akademiske arbejde og det humanitære arbejde. Men som hun selv siger, så har hun for længe siden truffet sit valg. Hun har valgt begge dele. Og når man ser på hendes bedrifter, så er det meget svært at påstå, at det skulle eller kunne have været anderledes. Mine damer og herrer, årets æresalumne på Aarhus Universitet 2022, overlæge og doktor med, Vibeke Brix Christensen. Vibeke, vil du slutte dig til mig heroppe? Kære Vibeke, man får ærligt talt en klump i halsen, når man tænker på, hvad du har været vidne til igennem din karriere. I samarbejde med Læger Uden Grænser har du været udsendt over flere omgange til lande som Sierra Leone, Sudan og Afghanistan. Du har oplevet hungersnød, sygdom og folkedrab. Du har oplevet en grad af umenneskelighed, som vi andre har meget svært ved at forestille os. Men uanset hvad, eller hvad du har stået over for, så har du bevaret din egen menneskelighed. Du har bevaret din faglighed, og du har bevaret troen på, at din indsats gør en forskel. Og hvilken forskel? Under et ophold i Darfur, der oplevede du, hvordan kun de allermest underernærede børn kunne få hjælp, og det betød, at alle andre børn de måtte vente og lide, indtil de også var blevet akutte tilfælde. Derfor tog du initiativ til Treat Food-projektet, og her har I udviklet et billigere og sikkert kosttilskud, der kan gives til de millioner af børn, som ellers ikke ville have fået hjælp. Og også herhjemme gør du dit ypperste for dine patienter, som overlæge på Rigshospitalet. Der står du med ansvaret for alvorligt syge børn. Du skal føre dem og deres familier igennem deres livs værste kriser, og det gør du med høj faglighed og med stor empati. Du fandt dit kald tidligt i karrieren, og du har fulgt det på fornemste vis. Du har udøvet dit værv under de sværest tænkelige forhold, og du har gjort det kompetent, samvittighedsfuldt og altid med høj integritet. Derfor har du vores dybeste respekt og taknemmelighed, og det er mig en stor glæde og ære at udnævne dig til æresalumne her på Aarhus Universitet. Og samtidig overrække dig Unica-glasskålen på bordet bag os, designet af Tobias Møhl. Hjerteligt tillykke. Og nu har jeg den store fornøjelse at invitere Vibeke til at indtage talerstolen og adressere forsamlingen.
Kære sundhedsdekan Anne-Mette Vass, kære gæster. Uret tikker, hjertet banker. Hele verden fra forstanden. Gør dog noget, løb for livet. Brug dog tiden, elsk hinanden, gør dog noget. Denne lyrik stammer fra Steffen Brandts sang Hele verden fra forstanden. Og den har en helt særlig betydning for mig. Fordi vi må bruge tiden og gøre noget. Vi må hjælpe hinanden for at passe godt på alle hjerter, der banker. Uanset hvor i verden de befinder sig. Jeg er meget beæret og ydmyg over at modtage denne pris. Og da brevet kom fra rektor, så læste jeg det faktisk flere gange. Jeg blev rørt og meget stolt. Rørt over den signalværdi, der er i denne fornemme tilkendegivelse. Og stolt over at holde fast i mine hjertesager. Trods det indimellem har været op ad bakke. Og her tænker jeg ikke kun på bakken ude på Randersvej, som jeg cyklede op af fra Aarhus Universitet og ud på Skejby Sygehus. Det var dengang det officielle navn. Målet for min cykeltur var forskningskælderen under Skejby Sygehus, hvor jeg og mit 17 mand store forskerteam gennemførte de undersøgelser, der ligger til grund for såvel min PhD som min doktordisputats, som jeg forsvarede i henholdsvis 2000 og 2007 her på universitetet. Der har været grænser, der skulle udfordres. Der har været nye stier, der skulle betrædes. Samarbejder mellem faggrupper, institutter, kliniske afdelinger og NGO'er, som har skulle etableres. Den slags gør man ikke alene. Men med opbakning for min familie, mine venner og gode kollegaer, samt et fantastisk samarbejde med min vejleder, professor emerita Else Tønnesen og Aarhus Universitet, er vi kommet i mål. Det lykkedes at holde fast i min hjertesag om at forene klinisk arbejde, akademisk arbejde og humanitært arbejde. Min forskeruddannelse her fra universitetet har givet mig akademiske og professionelle redskaber, hvor ordentlighed, respekt og tværfaglig samarbejde var omdrejningspunkt. Og under dygtig vejledning fra Else Tønnesen, så fik jeg lov til at fordybe mig i kliniske problemer. Men det, der krævede målrettighed, men også gav plads til fri forskning. Og lige præcis fri forskning på tværs af fagligheder. Og lige præcis de redskaber og de værdier gav en forskerglæde, som jeg har båret med mig videre nationalt og internationalt. Fordi vi er nødt til at samarbejde på tværs, hvis vi vil løse komplekse problemstillinger, ellers når vi slet ikke verdensmålene i 2030. Og et af de verdensmål, det er at stoppe sult. Jeg har med egen øjne set, hvordan underernæring forværrer sygdom og i sig selv kan medføre død. Hvis man virkelig vil redde liv her i verden, jamen så er underernæring et vigtigt sted at starte. Det blev dog en helt særlig oplevelse i en flygtningelejr i Darfur i Sudan, som satte forskningsprojektet Treat Food i gang. Og denne skelsættende oplevelse vil jeg gerne dele med jer. Jeg var udsendt med Læger Uden Grænser til flygtningelejr i Darfur. Der var udbrudt smitsom leverbetændelse type E i en stor flygtningelejr ved El Teniente. Og mens vi kæmpede for at redde gravide kvinder, som grundet den her leverbetændelse gik i for tidlig fødsel, så mødte jeg en kvinde, der i kærlighed til alle sine børn valgte at sulte det ene barn. For at opnå en overarmsomkreds under 11,5 cm på det sultne barn, således at det kunne komme i behandling, og dermed også sørge for, at hele familien fik mad. Jeg glemmer aldrig den dag, hun kom, for hun kom hver dag. Og den dag, hvor hun jublede, fordi at nu var barnets overarmsomkreds kommet under 11,5 cm, og dermed kunne indlægges som svært underernæret. Jeg frøs indeni, trods den bagende sol. Familien blev reddet, men tænk, at denne mor skulle bringe sit barn i en livstruende tilstand, for at vi kunne gøre noget. Fordi vi og det internationale samfund
på det tidspunkt ikke havde noget at tilbyde børn, som blot var moderat underernæret. Det blev startskuddet til Treat Food, som Lærer Uden Grænser i Danmark udførte i et tæt og flot samarbejde med internationalt anerkendte ernæringsforskere, heriblandt professorerne Henrik Friis og Kim Fleischer-Mikkelsen. Mere end 1600 børn gennemførte Treat Food, og holdet bagved har været meget stort. I dag ved vi langt mere om, hvilke ingredienser og i hvilke målestoksforhold moderat underernæret bør have, for at vi kan sikre dem. Det har taget tid, det har taget lang tid at gennemføre Treat Food, ikke mindst på grund af udfordringer med finansiering. For mange rammebevillinger åbner ikke mulighed for, at man kan tænke på tværs af faggrupper, på tværs af universiteter og især på tværs af landegrænser. Men vi kom i mål. Jeg opgiver ikke sådan lige, når det handler om hjertesager. Også selv om håbløshed og afmagt kan melde sig. I sådan nogle situationer, der tænker jeg på en meget barsk oplevelse fra min første udsendelse med Lærer Uden Grænser. Det var et 6 måneder langt ophold til Sierra Leone som anæstesilæge. Jeg havde fået humanitær orlov til under min kliniske ansættelse her i Aarhus. Jeg husker, hvordan de kom udmattet til hospitalet. De havde vandret i flere dage. Kvinden var højgravid og havde svangerskabsforgiftning. Hun blev støttet af sin mand og havde meget vanskeligt ved at få vejret. Midt der på gårdspladsen på Magboraka Governmental Hospital, som blev drevet af Lærer Uden Grænser, faldt hun til jorden. Hun blev kvalt i væske på lungerne. Vi fik hende lynhurtigt på operationsstuen, gav vanddrivende og lavede et akut kejsersnit. I et forsøg på at redde barnet, i det morens liv ikke stod til at redde. Men vi kom for sent. Barnet var slapt og gråt, og vi kunne ikke genopleve det. Det var så forfærdeligt. Jeg havde lyst til bare at løbe ud af bagdøren og væk. Badet i mit eget sved under operationstøjet, og med myggene om hælene gik jeg ud for at finde den her far, som havde ikke blot mistet sin kone, men også sit ufødte barn. Jeg gav dem beskeden, den triste besked. Vi havde forsøgt, men havde mistet dem begge. Jeg blev hurtigt kaldt tilbage til mere arbejde, og manden forlod hospitalet dybt fortvivlet. Langt senere samme dag kom han tilbage og ventede for enden af operationsgangen. Han tog mine hænder i sine. Han var kommet for at sige tak, fordi vi havde givet dem en chance. En chance, som de ellers ikke ville have haft. Han kiggede på mig og sagde, tak fordi du ikke er ligeglad. Og netop denne sætning har jeg tænkt på så mange gange. Vi må ikke være ligeglade. Vi må bruge tiden og gøre noget. Det er dog ikke altid så nemt at gøre noget. Da jeg var udsendt med Lærer Uden Grænser til Afghanistan for at lede et stort nationalt møde, så oplevede jeg det helt bizarre, at mit køn og min uddannelse som læge og som forsker faktisk stod i vejen for mit arbejde derude. En hurtig løsning blev fundet. Jeg blev tiltalt som intet køn, og jeg fik en mandejakke på og kunne dermed gennemføre min opgave. En mandejakke, som min kreative mor i dag har syet om til den nederdel, som jeg bærer i dag. Og om min hals bærer jeg et smykke, som jeg har fået lavet her i Aarhus. Det er en meget enkel kæde, som består af individuelle hjerter. Hvert er et unikt, og i forlængelse af hinanden. Og kæden minder mig om, hvordan jeg i min hverdag skal holde fast i mine hjertesager. En hverdag, hvor jeg dels er børnelæge på Rigshospitalet og hjælper alvorligt syge børn her i Danmark, og dels er lektor og forsker i leversygdomme hos børn. Jeg er også medicinsk humanitær rådgiver for Lærer, den danske afdeling af Lærer Uden Grænser, og hjælper dem, der ikke befinder sig på denne side af den danske grænse.
Kombinationen er unik, fordi jeg får lov til at bruge mine kompetencer der, hvor de gør den største forskel. For vi skal hjælpe hinanden. Vi skal forlænge hinandens kompetencer, så vi kan nå helt derud og hjælpe, hvor børn lider og måske dør i tavshed. For det er ikke bare uret, der tikker. Det er også uret, der tikker. Og lægeløftet, det er universelt. Det er neutralt, og det kender ingen grænser. Tak til Aarhus Universitet for at give mig de her redskaber, så jeg kan række en hjælpende hånd ud på en menneskelig, på en professionel og på en ordentlig måde. Og tak for at give mig muligheden for at række denne anerkendelse og dette vigtige signal videre til de mange studerende om, at man godt kan kombinere det kliniske, det akademiske og det humanitære. Tak fordi I ikke er ligeglade.